Hej. Her er en lille opdateringsvideo. Det er jeg er lidt ked af, at jeg ikke fik lavet en video i sidste uge. Fordi det ville jeg egentlig gerne have gjort, så vi fulgte processen med, at vi havde en ny video hver fredag. Men jeg står midt i og er ved at flytte. I kan se om bagved, men der er lidt rod. Jeg er ved at fylde nogle papkasser. Baghavs flyttekasse lige der. Og udover at jeg er midt i at flytte, så er jeg også midt i et eksamensprojekt. Jeg er jo ved at tage en el-autorisation. Og der er, i den forbindelse, der har vi sådan en eksamen, vi skal op til her i næste måned. Vi skal lave et projekt, og projektet skal afleveres i morgen, så når jeg har haft noget tid til over, så er det egentlig gået lidt til projektet. Men bare rolig, jeg regner med, at fra 1. juni, der er jeg flyttet, og alting er faldet på plads og sådan. Og det skulle så egentlig hjælpe en hel del med videoproduktionen igen, så fra juni, der kører det hele igen. Hvis I har nogle forslag, vi skal tage med der fra juni, så kom med dem. Fordi jeg kører en serie, hvad skal vi kalde det, første sæson her færdig i sommerferien nu her. Og så regner jeg med, at vi skal starte på det, der hedder sæson 2 efter sommerferien. Hvor vi måske skal kigge på nogle lidt mere avancerede ting. Det er i hvert fald, hvad jeg har planlagt. Hvis I har nogle forslag, så skriver I dem bare i kommentarfeltet på bloggen eller Facebook. Jeg har allerede taget en del forslag til mig. Og jeg synes, de er rigtig gode, mange af de forslag, jeg har fået. Og der er nogle af dem, jeg tager med. Så regner med, at vi ses i juni til nogle nye videoer, hvor vi fortsætter med vores elektronik og laver lidt sjov. Vi snakkes ved. Hej.